Lige knap 2500 tilskuere var til fredags ishockey i Esbjerg, og de fik masser af scoringer i opgøret mellem Esbjerg Energy og Odense Bulldogs. Her spillede mindre end 3 minutter, hvor finske Thomas Vartiainen gør det til 1-0. Et hurtigt fynsk modsvar et minut senere. Gunnar Skokovs får fundet et hul ved nærmeste målstolpe, og så var udligningen 1-1 en realitet. Pucken kun lige smidt igen, og så sker det her 35 sekunder senere. Philip Schultz til Will Merchant, 2-1 til Esbjerg. Så skulle vi 11 minutter længere hen i første periode, afventende Odense udvisning. Og i spillet 6 mod 5 er det Grayson Downing, der let kan gøre det til 3-1. Det bliver også 4-1 til Esbjerg Energy, inden første periode var færdigspillet. Andreas Grundtvig får hjælp af en Odense-skøjte her. Og så er vi altså 5 minutter inden i anden periode. Odense jagtede comeback. Flot solotur her af West Michaud til 4-2. Og 2,5 minutter senere kom der endnu en fynsk reducering. Igor Maretskov finder Gunnar Svokovs nu 4-3. Esbjerg i powerplay 5 minutter senere. Philip Larsen ligger på mål, og pucken bliver styret foran Søgaard af Grayson Downing til 5-3. Det blev også 6-3 i anden periode. Søren Nielsen til Casey Gilling. Så lignede det altså en afgørelse på løjerne. Og også kun 2 scoringer i tredje periode. Den første her fra finske Jusovalli til 7-3. Inden endnu en finde stemplede ind. Og Tony Niminen her i powerplay til slutresultatet 7-4. Esbjerg Energy vinder opgøret 5 ud af 6 mulige grundspillet med Odense i denne sæson. Og nu PT på fjerdepladsen i Metalligaen. Og Odense, ja, de er sikre på, at de ender som nummer 3. Husk, at Esbjerg Energy spiller næste hjemmekamp på tirsdag den 7. marts kl. 19:00. Og vi tager en ud over.